Waka Waka, This Time for Africa, lød det altså her fra Shakira. En lørdag eftermiddag her på SLR, hvor vi altså lige nu har Jessica fra Mig og min mor med direkte på telefonen. Og Jessica, vi talte lige før om ulemper ved at være med i det her program. Hvad er fordelen egentlig ved at være med? Altså man kan sige, at fordelene, hvis man får smag for det her med at komme i pressen og være i fjernsynet, komme til forskellige fester, med de kendte og så videre, så er det jo helt klart en fordel, man kan komme ind i det her, og man kan måske også komme med i andre programmer og så videre. Altså, men ellers så er fordelen også, hvis man er god til at ligesom gå ind i en butik og sige, jamen jeg er med i et program. Kunne I tænke jer, at jeg reklamerede for jeres tøj? Eller hvis man skal et eller andet til en fest, jamen kunne I tænke jer, at vi kunne få nogle kjoler? Så kan vi reklamere for jer på stedet, hvor vi skal hen, eller på Facebook og så videre. Altså det er min mor rigtig god til. Og der er rigtig mange af dem, som har givet os tøj og så videre. Altså sponsoreret noget tøj til os, der har fået god reklame igen, har vi også fået at vide. Og så kan man sige, at der er rigtig mange fremmede mennesker, som kommer hen, og for det meste så er det gode kommentarer, ikke? Altså der er rigtig mange, der kommer hen og ligesom bekræfter os i, at vi er sjove, og de godt kan lide os. Og altså man kan sige, det synes jeg bare er fedt på en anden måde. Det er nogen, som ligesom bare kommer hen og er hudløst ærlige, kommer hen og synes, det er fedt, vi laver det her i fjernsynet. Men man skal vel også være sådan lidt mere betænksom i forhold til den almindelige dansker, der bare kan gå fuldstændig i fred overalt. Det er jo sådan noget med, at man godt kan blive genkendt, ja, og der er nogen, der synes, det er sjovt, og der er nogen, der ikke synes, det er så sjovt. Der kommer også an på, hvad man har lavet, og altså for eksempel, der er rigtig mange, der kommer hen til mig og siger, at de synes, det er fedt, jeg er med i det her, men der har også været nogen, der sådan har råbt, nå, det er ikke din mor, der blender kage, var? Jeg tog kraftedeme med skydes og sådan noget der, altså det, hvor man lige tænker, okay, hvad sker der lige for det der, ikke? Så altså det, hvor jeg bare tænker, okay, det, ja, ikke? Altså så det kommer også an på, at man skal kunne klare, at folk de kommer hen, og man kan jo heller ikke, altså bare rende rundt og ligne lort, hvis man ikke synes, det er fedt, når der kommer nogen hen, ikke? Det er jeg så ligeglad med, men sådan er det også, for eksempel. Ikke? Nu var du inde på at tale om, at der findes jo mange forskellige reality-shows i dag, og det er jo også rigtigt nok. Har du så haft tænkt på, om du muligvis en gang i fremtiden kunne finde på at hoppe ind i en anden form for reality-show, og hvilken? Altså, jeg har jo... Nu studerer jeg, så jeg har ikke sådan lige tid til at sige, nu filmer jeg lige et program, i et andet land, eller lukker mig ind i Big Brother-huset, eller et eller andet i nogle måneder og sådan. Men jeg har faktisk overvejet rigtig mange gange, at jeg godt kunne tænke mig at være med i Big Brother, men det er jo så bare mest nu, når man er kommet i fjernsynet, så vil du helst egentlig have, det er personer, der er sådan mere eller mindre ukendte, tror jeg, ikke? Men ellers kunne jeg godt finde på at også være med i alt det her... som Fristet og Diværende i junglen og alle de der programmer, hvor jeg har set det førhen. Altså, det kører så ikke lige nu sådan noget, men sådan nogle programmer, hvor man kommer ud et sted, og man ligesom skal... Altså også et ton cash og sådan noget. Jeg synes, det er vildt spændende sådan noget. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Ja, vi må i hvert fald se, hvad det bliver til. I hvert fald tak, fordi du havde tid den her lørdag eftermiddag til at få en lille snak omkring det. Jamen, jeg siger også tak. Og det er som sagt tirsdag kl. 20, at folk de kan følge med i Dig og din mor på Kanal 4. Det er det, ja.